Jeg brød mig jo, det var så det kunne høre. Det er blevet sent her på Folketeatret, som denne sidste audition er ved at nå sin afslutning. En deltager venter stadigvæk på sit øjeblik på scenen. 16-årige Niklas håber, at han bliver det sidste talent, dommerne sender videre. Jeg startede med at danse for 9 år siden, og der startede jeg i Albertslund. Og jeg var en lille knægt, der stod hjemme foran fjernsynet og så Michael Jackson musikvideoer. Det gad min mor ikke at se på mere, så hun meldte mig til dans. Og det er, ja, det må jeg virkelig takke hende for. Hun er her bare desværre ikke i dag. Jeg dedikerer virkelig det her show i dag, jeg kommer til at lave i aften til hende. Fordi at hende bedste er for 5 år siden. Så virkelig hele det her dans, det dedikerer jeg til hende, fordi hun var skyld i det hele. Jeg håber, det går godt i aften med dommerne, og at de kan lide det, og det skal det bare. Det håber jeg. Hej. Nå, velkommen til Folketeatret her i København. Mange tak. Og hvad hedder du så? Jeg hedder Niklas. Niklas? Ja. Jeg kan godt lide dit kostyme. Er det et kostyme, eller ser du sådan her ud hver dag? Jeg ser sådan ud, ja. Altid? Altid. Det er hver pragtfuldt. dag, ja. Ved du hvad? Du kan bare komme i gang. Give me that. You be talking like you like what I got. Give me that. I know you like it how I lean and I like you to be in the back saying give me, give me, give me. It's me, snitches. In my beamer, listening to ether, under the speakers, the heaters. I don't stop, I don't stop. I'm in the beach, you know I'm in freeze. You know who it is, it's me, snitches. Af begejstring. Det er så fedt. Du er så dygtig, og hvor er det fantastisk. Du er, hvad jeg har ventet på. Jeg tror, vi står og kigger på vinderen lige nu her på stedet. Yes! Tak. Mwah. Det var så let. Bravo. Er du sindssygt god. Lad os gøre den i fællesskab i dag. Okay. Skal vi tælle? 1, 2, 3. Det er en stjerne. Og den måde jeg kommer ud på det her, så skal det. Alt var i orden med ham. Det var fuldstændig overraskende. Jeg havde dans, og han gik rent ind. Og vi snakker også om en appearance, der bare var fuldkommen i orden. Der var ingen spil for galleriet. Han kom ind og lignede noget, katten havde slæbt ind, og så vendte han salen med et knips. Det var
simpelthen så imponerende, altså. Det kan være, jeg mener, han er en af vinderne, hvis ikke vinderen. Og det synes jeg er så spændende, altså, at han er helt fantastisk. Helt vildt fantastisk som performer. Så har dommeren